været radio? Nej, det gør jeg ikke. Ja, så det er et radiolærer, jeg studerende, men jeg ved ikke, hvor meget den laver, hvor meget den har produceret. Jeg har ikke kunnet med. Ved du, hvad radio er? Nej, noget tv. Ja, jeg hedder René og er med i bestyrelsen i radioen. Jeg har ikke nogen flot titel, jeg er bare i bestyrelsen, og så er jeg talentet. Jeg har lige lavet mit første radioprogram faktisk, som kommer ud forhåbentlig meget snart, når det er gjort færdigt. Men jeg er hometaker, og det er jo os, der har startet hele den her projekt, eller der var nogen før mig, som også var hometaker, som sagde, hvorfor har vi ingen radio, skal vi ikke have det? Og så lavede de et projekt om det. Og så har jeg været med til at tage fanen videre, hvor vi så i januar fik Mads med i løbet. Ja, vi var så heldige, at vi altid har været rusvejleder. Det var fantastisk at være rusvejleder. Og så lige pludselig så vores kære formand, Maria, som desværre ikke kunne være med os, hun er ude Kaj. Vi kom til at snakke med hende over en øl. Og så fortalte hun, at vi prøvede at starte den her radio op, havde kontakt med rektoratet og alt muligt andet. Men det var ligesom, de manglede lidt flere mennesker til at blive til noget. Og så mig så en, der hedder Anders Karlsbæk, vi joinede ud. Så fik vi også journalist med, der hed Gry. Og lige pludselig så havde vi en bestyrelse. Jeg blev så kasserer, og så var vi så heldige også at få nogle penge til at have noget at lave. Og så har vi ikke bogstaveligt talt købt det her udstyr her i sommerferien, i stedet for at være ude at rejse. Og så har vi sat det op her i weekenden. Så lige pludselig har vi altså et studie her, og det står altså klar til fri arbejdsudnyttelse. Og vi mangler altså rigtig mange medlemmer, fordi vi skal gerne producere vis antal timer radio, før vi kan komme på FM. Så indtil videre foregår det hele over, ja, det foregår over internettet inde på vores hjemmeside roradio.dk, hvor I også kan se den her film forresten. Det er måske meget rart at vide. Hvor de faktisk allerede sidder til. Jo ja, gud. Meta-film. Ja, det er lidt ligesom den der film, perfekt, simpelthen, der er bra. Men jeg hedder i hvert fald Tine, og jeg er rimelig ny i det her foretagende. Men jeg er lige kommet til, og jeg har aldrig prøvet det her før. Og nu har mig og René lige siddet og lavet noget radio, og det er simpelthen svinenemt. Det handler bare om at snakke. Og det er jo oplagt nu her i planlægningsperioden lige at komme op og snakke lidt og hygge lidt, og det fungerer i hvert fald. Men det er faktisk super relevant for mig, fordi at nu her efter sommerferien, så starter jeg på medievidenskab på KU som ekstern fag. Så det er jo meget oplagt at sidde her og lave lidt lir. Det er jo faglig og sjov og underholdende viden omkring dit universitet. Det program, vi lige har lavet, det er en introduktion til de nye elever, som kommer ud, eller studerende. Godt begyndt, kalder vi det. Og det handler lidt om, forklare om de vigtige ting, som vi synes folk burde vide, når de starter herude. Det hedder, vi snakker om rusvejledningen og festerne, og hvordan man kan være aktiv herude, og det faglige og sådan noget. Har vi også snakket noget om, vi skal diskutere en hel masse førsteårsprojekter. Problemet er at finde en rusvejleder, der kan huske, hvad de lavede på første semester. Ideen er lidt, at vi kan, jeg synes i hvert fald, som rusvejleder, vi ofte har oplevet, at nogle af de nye, de vil godt have en mere dybere faglig indsigt, end det, der bliver givet i løbet af rusvejlederne. Og det er jo fair nok, men flertallet ønsker det. Altså, de ønsker ikke mere end det, der allerede er. Så det vi tænkte, det var, at hvis vi kunne sige til rusvejlederne, gå ind på den her hjemmeside, så kan du høre på programmer, hvor de snakker om projektarbejde og i hele taget om, hvad for nogle faglige organisationer, der også er herude. Vi prøver at holde det i en lidt og munter tone, men vi prøver også at lave universitetsradio. Ja. Vi vil gerne have en hel masse mennesker, der kommer på radio. Ja. Vi skal bruge rigtig meget radio, før vi kan ansøge om FM, og det er planen. Vi skal have vores egen frekvens, og så har vi allerede undersøgt muligheden for at søge penge til et rigtig stort radiotårn, så vi kan ligge og sende bølger ind til København. Fordi det går ikke kun til en rejskilde. Dødsstjerne stort snakker vi om. Altså, det skal vi, muligvis skal vi blive nødt til at bygge en forstærkning, før vi kan have det stående oppe på basishusene. Så stort snakker vi om. Altså, de nedlægger overalt i Europa, nedlægger de militærbaser, fordi de sparer penge. Der må være et radiotårn et eller andet sted. Ja, en kaserne, vi kan låne. At få fat i et radiotårn. Ja. Nej, det gør vi. Det er altid en blå vis, måske også.